Hej og velkommen til den her tutorial. Vi starter lige med at åbne monster. Er du klam? Undskyld. Men i dag skal jeg vise jer, hvordan I laver en tekst, der tegner sig op. Så du starter med at lave en tekst, NURB, og en circle herinde under den her. Og så kan du lave en sweep NURBS, sætter teksten ind under den, og derefter cirklen ind under den, og sætter circle radius ned på en 2-3 stykker. Vi tager 3. Og så har du sådan set den her tekst, men hvis du kører på frames dernede, så tegner den sig ikke op. Så vi skal tegne den op. Så du aktiverer det her timeglas hernede, og sætter den på 100 heroppe, som den allerede er på i end growth. Eller det gør du herover. Sådan der. Så går du hen på 0 og sætter den ned på 0. Og det bliver en rimelig god tutorial. Ja. Yeah. Så drikker lige noget af min monster. Yes. Mikkel, du nåede engang at sige noget? Nej. Mikkel, sig noget. Nej. Mikkel, fordi den her, den blev så kort. Det er noget pis. Så tager vi sgu lige en tutorial mere her. Så vi laver en tekst. Tutorial. Og vi siger tutorial. Sådan der. Og vi vælger lige noget som font. Batman. Nå. Batman. Den tager vi. Det tager vi. Det gør vi. Sådan noget. Der, og sætter noget depth på. Fuck materials lige nu. Så klikker Det har jeg jeg ikke lyst til. og så plugins. Så jeg skal nok lægge et link til at downloade det her. Throwsy. Så sætter vi den op på... Du må lægge caps. Fuck det. Nå. På 25 for hver bogstav. Og så sætter vi den lige i gang med at break her. Brakke. Break. Yes. Ej, pis. Fuck Der er ikke... Det lød godt nok fedt, det der. Nå, okay, nu er den færdig med at break. Så markerer I alt dem her. Og trykker på delete på jeres keyboard. Sådan der. Og så dragger I den op her. Det har Mikkel lært mig. Oh yeah. Sådan der, så alle er på rette tegn her. Så markerer I alle af dem her. Og tager en plane effekter herinde. Så går I ind under fall off. Sætter den på linear. Og hernede på orientation sætter I den på -x. Går ind under parameter. Og sætter den der ned på, ja, ikke minus 0. Lidt tilbage med den. En 15 stykker. 2 sekunder. Uniformscale. Og der gik Mikkel. Sætter den på -1. Og sætter rotation på noget random. Sådan der. Så tager jeg den her plane fra 0. Og der sætter vi den herover. Sætter en keyframe. Går over på 60 cirka. Jeg har stadig den tekst der. Går vi herover. Og keyframen der. Så kommer det til at se sådan ud. Ej, hvad er det? Ej. Det er lige helt cool op, spiller det helt ud af det. Og det er godt. Ja. Så der. Så lærte vi 2 ting på, hvad er det? 4 minutter? Nej. Nå, så er det 3 minutter. Ah! Men ja, jeg håber I kunne bruge den her tutorial. Vi ses.